Napoleon, lavet af Camilla, Ota og Stina. Napoleonkrigen. Under Napoleonkrigen holdt Danmark med Frankrig og gav tilladelse til at udøve piratteri mod alle engelske skibe, som man kunne finde. Dette skyldtes en desperat situation, som krigene mod England havde medført, særligt efter englænderne havde bombet København i 1807. Napoleons nederlag betød, at Danmark var på tabernes hold, hvilket var årsagen til, at Danmark gik fallit i 1813, og i 1814 fik Norge Sverige. Fakta. Napoleon Bonaparte var Frankrigs kejser i 1804 til 1814 og i 1815. Napoleon blev født i Ajaccio på Korsika og var den korsikanske adelsslægt Bonaparte. Da Genova i 1768 havde solgt Korsika til Frankrig, kunne Napoleon få en fransk militæruddannelse. Han blev uddannet i Autun og Brienne og som artilleriofficer på École Militaire i Paris i 1785. I årene efter 1789 opholdte han sig mest på sin fødeø, hvor han deltog i det politiske spil omkring frihedshelten Pasquale Paoli. Men da Paoli ønskede englændernes støtte i frihedskampen, og Bonaparte familien stod på Frankrigs side, hvor de flygtede til Frankrig i 1793. I 1793 belejrede Napoleon Toulon, som briterne havde, og blev efter det udnævnt til brigadegeneral. Som tilhænger af Robespierre blev han efter hans fald i 1794 blev han fængslet i kort tid. Barras var den ledende politiker, som gav styret direktoratet, som var Frankrigs styreform i 1795 til 1799. Fik brug for Napoleon ved nedkæmpelsen af royalisterne, som er tilhængere til monarkiet som styreformen i Weimar opstanden i Paris oktober 1795. Felttoget mod østrigerne i Norditalien blev gennembrudt fra Napoleon som hærfører Allerede i maj 1798 stod han i spidsen for en ekspedition til Egypten, hvor de skulle ødelægge Storbritanniens handel og interesser i Indien. De havde store sejre i begyndelsen, men alligevel blev felttoget en fiasko, efter at den britiske admiral Nelson havde ødelagt den franske flåde i slaget ved Aboukir. Den 9. til 10. november 1799 gennemførte han det såkaldte Brumaire-kup, som kun lykkedes, fordi hans bror Lucien levede 1775 til 1840, lod militæret gribe ind i det afgørende øjeblik.